Velkommen til Fortnite Chapter 5 Sæson 3 Wrecked er sindssygt nice, og i dag fortæller om alt du skal vide, så husk at se hele videoen helt til slut. Vi har fået helt nye ørkensteder på kortet, tre nye bosses med tre helt nye medaljer, nye biler man kan customize lige som man har lyst til, helt nye våben, pfx og meget mere endnu. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Hvis du skal have det nye battlepass, så husk at bruge koden Jay Items, som det vil sætte enormt meget stor pris på, så mange tak til alle der bruger den. Og du kan som altid finde et helt andet sindssygt fedt koden Jay Merch på koden.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Og som man kan se, så er det altså helt nyt dernede. Det ser sindssygt spændende ud. Hvis jeg åbner mappen, så kan man så se, der er kommet tre nye steder. Og så er der altså en medalje der. Der er en medalje herovre. Så er der en helt deroppe. Og den der ene, den kører vist rundt omkring på mappet. Jeg tænker bare, vi skal ned og så lande lidt de her nye steder her. Så lad os prøve at flyve derned til. Og så vi også kan se, så er der altså taget et af de nye skins på. Så er der altså ned og finde de nye våben, fordi der altså kommer sådan en hel del. Nogle af dem, de er altså rimelig gode. Og jeg er i hvert fald ikke den eneste, der tænkte mig at lande her. Der er pænt mange. Så måske godt overveje landen herude. Er der også en der? Kan jeg få dem her? Lad os se. Det er Thunderburst, den kender vi. Hvad har vi hernede? Det er New Cola. Den giver altså et liv og shield over tid. Så liv, det får en lille smule, så det shield, der får man sådan... Åh, oh, chocolate fake. Jeg tror seriøst, det var en spiller, der bare gik rundt her, men... Det var det så ikke. Det var en NPC. Fodtrin herude. Kom så her. Nice, det var endnu et kæld. Og der er også kommet nye biler, man kan modde. Det skal vi altså det også prøve. Han chest herinde. Lad os se, om vi kan få noget spændende. Noget nyt. Oh, der er combat. Jeg vil godt smadre. Den er i hvert fald ny. Så vi har der en shotgun nu. En til NPC der. Ikke længere. Sindssygt mange fodtrin lige her. Vi får stoppet noget armo. Der er nitro. Og den kan man altså noget. Jeg er sindssygt vild med. Så hvis jeg for eksempel bygger en væg, så prøver vi det her nitro her. Så se. Så kan man altså bare løbe igennem væg. Det kan jeg så vildt, at man kan det. For det skal man passe jeg meget på med. Der har vi ikke rigtig men prøv lige at vente lidt, fordi jeg har kommet på den altså helt ny. Jeg tror også, man kan få minis fra dem her. Jeg kan så ikke, at jeg er mere nitro. Vi får poppet en. Tag med igen. Det der fodtrin. Ret tæt på, men en her ikke hvor. Må næsten være ned under. Det er alligevel sådan et ret vildt sted der. Lad os prøve at gå en ned, og så løbe den her vej rundt. Yep, det er du. Jeg har ikke noget shield, altså. Ikke så godt. Jeg bliver der. Så går du væk. Jeg tænkte bare ikke gider fejle. Åh, den så meget godt. Hej, så blev jeg skudt op fra... Jo. Og den her gang, jeg prøver at lande hernede, og det er altså det der skib, der kom ind, som man så i traileren. Lad os se, hvad vi finder her. Her har vi mere cola og chest. Please, shotgun. Vi får det. Det kunne vi godt. Og der har vi en AR, den kender vi også. Helt givet, den tror jeg lige, vi tager i stedet for. Der har vi cola. Lige få poppet de her. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg en giver. Lad os lige prøve at se det. Der har vi Thunderburst med. Og Flowberry. Skal vi poppe sådan en her nitro måske? Så bare tage Flowberry med. Det tror jeg næsten, vi gør. Vi popper bare begge to. Så har vi Flowberry. Her en der. Kom så. Nice. Det så ud til den der. Jeg cola, den kan altså. Jeg 85 shield. Den giver ikke fuld shield, men den giver godt dobbelt. Jeg tager en hernede. Den var herinde. Den sad sindssygt godt. 110 ramte jeg for. Så lad os lige prøve at komme ned en gang, så vi kan finde de der biler der, fordi det er altså sindssygt. Så hvis vi går ind i den her bil her, så de der kasser der, hvis vi kører ind i dem, så kan vi altså oprette vores bil. Og nu er der faktisk en kanon på toppen, så hvis man så skifter sæde, så kan man altså skyde mig den her. Så i duo er den her sindssygt god. Og så er der altså mange forskellige ting, man kan sætte på ens biler. Det er virkelig fedt lavet. Så hvis vi prøver at køre ind her, der er en NPC der, og så prøver at skyde armen. Det bliver så sjovt det her, når vi skal til at fejle andre. Så kan man lige skifte sæde og så bare lige skyde med den kanon. Når man skal spille duo for eksempel, så tror jeg, det bliver ret kaotisk, når endnu flere kan rundt i biler. Så kan den ene jo styre bilen, imens den anden skyder. Men i solen er der nok sådan lidt færre biler. Men en ting, der er helt sikkert, og det er, at bilen er blevet meget, meget, meget bedre. Og den der ring dernede, den giver sådan en kæmpe boost. Og så tror jeg, man får nitro. Så hvis vi kører ind i den... Ja. Så er vi altså nitro nu, som vi kan se nede i højre hjørne. Når man har nitro på bilerne her, så kører man hurtigere. Og så er der sådan explosive damage, hvis man kører ind i ting. Og brændstof, der bruger den heller ikke lige så meget, hvilket er ret nice. Og så for eksempel sådan en som den her kanon her, så gør den også sådan mere damage, når man bruger den. Så nitro er altså meget godt på biler. Her er en kaktus der, og det giver faktisk shield, når man kører ind i dem. Og sådan spiller det også ud til. Kan jeg lige skifte sæde? Tænk på den der. 3. Og så. 70. Ej, det er løgn. Jeg fik det der kæld der. Jeg skyder på den der. Nu kommer der en. Den ser meget godt. Ej, hvad laver du? Gør du ikke det der? Gør sådan her. Den ser meget godt. Au. De er rimelig aggressive. Der kommer en. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Yeet. Jeg skal så lige en lille tur væk. Jeg aner ikke, hvad der skete med den. Jeg tror i hvert fald meget damage. 34. Yes, jeg fik dig. Okay, det der, det var en meget kaotisk fight. Det var altså de der handsker, der du brugte. Dem skal vi så meget lige have. Lige få poppet noget healing, fordi jeg havde altså kun 5 liv. Så lige noget, jeg siddet. Der kom faktisk en til der. Han får 50. Nej, der kom
kommer du bare flyvende mod mig og nakker mig. Altså, de der nitrofisk der, dem skal vi så meget have med i næste game, fordi de virker altså rimelig sindssyge. Det passer faktisk perfekt, hvis jeg kan lande det her. Jeg tredje sted her. Det kan også se rimelig sindssygt ud. Så cola, god start. Lad os tage en tår, så de får noget shield. Så skal jeg så lige have fået nogle våben derinde. Jeg kan ikke, de var her. Hvor er der? Det var første kill. Der er så mange, der kører biler. Jeg tror, der er sådan en arena derinde. Det skal vi også lige og tjekke ud. Hvad for de der handsker der? Det kunne vi ikke med den. Der var en grøn gamekeeper. Og som man kan se på kortet, så er det også her, hvor der er en medalje. Altså, der er tre medaljer i alt i spillet. Hvad de forskellige gør, det kommer ind på. Ja, lidt senere. Så bilen her, så bare kører rundt i den her kæmpe arena her. Der er en til bil der. En kanon på toppen. Så biler dem, der er rigtig mange af. Når man har Nitro som spiller, så løber man altså en lille smule hurtigere. Og så kan man smadre gennem væk, som vi så tidligere. Og så når man skal lade på dem, det går også lidt hurtigere. Og man kan sprinte i længere tid. Brugende ikke lige så meget sådan sprint, hvad man kan sige. Og så er man faktisk også immun til fall damage, så man kan altså ikke til fall damage. Så dør vi. Der har vi de der handsker der. Dem skal vi så meget med. Og det der, det er et andet nyt våben. Det er sådan en crossbow. Hvis man tager den, så skyder med den. Og skyder sådan en pil afsted, så eksploderer den. Der kan man altså, jeg skrevet biler sådan noget sindssygt meget. Så hvis jeg skyder dernede, så gør den altså 222 skade. Plus en skadespiller, der sidder i bilen. Og jeg tror altså bare, at vi tror vores medkit, og så tager vi det her våben med, sådan så vi har plads til crossbowen også. Og så skal vi ellers bare afsted. Og der er en lidt bedre bil der. Så tager den i stedet for. Hvad har vi der shieldbomber? Okay, ser vildt ud. Og her kan man holde sig og tanker man op, så man skal ikke engang selv ud og tanke op. Det er altså ret smart. Der er en, der skyder. Det er ikke så godt. Jeg skal bare afsted. Men hvis jeg lige prøver at gå ud her, så skal jeg altså lige prøve de her handsker her. Så hvis man trykker der, hvor man skyder, så står man med dem. Og hvis man så højre klikker, så kan man flyve rundt. Nice. Kom ind derop. Zip. Og kom så. Ej, det kunne jeg ikke. Her det her. Kom så. Ej, det var så tæt på effekter. Jeg prøver noget vildt. Og så hammer ned. Jeg ramte. Jeg har også ramt. Jeg har 14 HP. Det er altså ret kaotisk med de der nitrofisk der. Når man først lærer dem at bruge, så tror jeg, de er sindssygt gode. Så jeg tror, vi har alt det, hvad vi skal bruge nu. Vi har både den her nitrofisk der, så har vi også en crossbow. Så lad os bare hoppe ind i bilen. Altså, ret fedt at køre igennem. Og der er vores bil Nitro, som I kan se. Jeg tror også, der var en, der skød bagfra. Så lad os lige prøve at køre tilbage igen. Men den bil er fuld efter os. Det er spændende. Frem for 61. Den så meget godt. Skal lige have landet en gang. Hvor gemmer du dig henne? Måske gået helt op. Yep. Hvor så slidt. Nej, jeg tror, der var en, der fik dig. Op dernede. Og det er virkelig dig, der tog min kill. Spændende. Men der er ikke noget loot, jeg kan bruge. Så bare få poppet den her flowberry her. Lige for fuld liv igen. Det har vi sådan der. Så tager vi den der med igen. Det må være Nitro. Yep. Så er vi Nitro igen. Og der er som sagt kommet tre nye medaljer, og den ene medalje, den gør simpelthen for shield over tid. Som der var i Taps of 5 sæson 1. Jeg tror, det er op til 75 shield. Og den er altså meget god, den medalje. Og så er der en anden medalje. Hvad har vi der? Okay, nu har vi lige fået en... Jeg tror, det er sådan en... Det er ikke en kanon dengang, men sådan en maskinpistol-agtigt. Ja, den anden medalje, det gør, at man får uendelig armo. Og så gør man også en lille smule mere skade. Og så er den tredje medalje. Der får man uendelig det der Nitro der. Så det er altså rimelig god, de der medaljer. Skud herop. Der. Og jeg ramte. Okay, det virker altså rimelig vildt. Ramt hårdt. Nice. Et kill. Et hurtigt kill. Der er altså to kills. Du klipper ind der. Åh, angreb. Det bliver ikke sjovt for dig der. Altså, biler, de virker så OP. Altså, de er virkelig gode. Lad os lige komme ned til bilen igen. Og lige vente om. Nice, så vil dem, der skulle finde nogle flere fejl. Grib. Kom så. Okay, den er lidt svær at ramme med. En, der bare kører videre. Men de følger efter. Ud her. Ramt for 70. Nej. Det var tæt på. Ud her derop. Jeg skyder så langt. Rigtigt. Jo, en lille smule. Ud 70. Der fik jeg en. Altså igen. De her biler der, de er vanvittigt gode. Rundt så godt. Du 25 vid. Nej, du får ikke lov. Nej, der var den, der tog kælet. Jo. Nej. Du dør til de der Nitro Fist igen. Okay, der er en, der leder, du skal så meget have den her Nitro Fist her. Jæt. I vent lidt. Tryk. Det så vildt ud, det der. Okay, den der Cowcatch, den har været med førhen, og den er altså er rimelig god. Men lad os lige se, den stadig er lige så god. Så hvis man bare kører igennem det her, burde man kunne smadre det hele. Yep, det kan man også. Okay, nice nok. Så bare igennem flyvehoppet. Jæt. Så er vi totalt flyvende. Den ved det her sted her. Hvad har vi der? Det er en til Cowcatch her. Vi kan høre en bil. Den har en kanon på. Det er ikke så tryg ved. Au. Jeg skulle nok ikke gå ud. Han får 32. Ram igen. Vi får landgang.
næsten taget sindssygt godt. Hvor er du? Så tæt på det til de der nitrofest der, en til gang. Det er altså virkelig, virkelig, virkelig forvirrende at fight imod. Lad os lige få taget der pixel her, for så kan vi tage flowgrammen med. Sådan der, super. Jeg skal i hvert fald også lige have din bil, fordi den er altså både den der foran, selvom Kaukasi den er lidt bedre. Men der er en derovre, kan jeg se. Og så har den hjul på, som man ikke kan skyde, hvilket er ret vildt. Og så har den der kanon der, som er også rimelig god. Så lad os tage den. Og ja, tak. Så har vi afkastet på igen. Så vi lige kan finde et medkit herinde, fordi det kunne altså godt bruge. Det ser ikke sådan ud. Hvis vi går ud og snakker med dig. Nice, det kunne vi godt. Jeg tror, jeg kommer til at køre ind i den der, så vi har fået den der kanon nu i stedet for. Men det går nok. Jeg ser, der er en bunker, der er ved at åbne. Og der er faktisk en med, der er lige meget tæt på. Så hvis vi kører op, og så skyder de her janater og granater ned til ham. Tror jeg kunne blive rimelig vildt. Han så går der ned. Jeg håber lidt. Please. Fri. Hej. Så er den lige der ved siden af. Kom for 72 hvid. Så de gør så meget skade, de der. Og der har vi altså en medalje der. Nice. Og jeg ved ikke helt, hvilken medalje det er, men det tjekker jeg lige om lidt. Vi lige har fået helt omgang, så de får poppet noget flowberry. Og så vi har uendelig armor, så vores våben de skader en lille smule mere. Okay, det er altså ret vildt. Lad os prøve lige at gå ned i vaulten hernede en hurtig gang, så vi kan få nogle bedre våben. Der er en, der holder en bil op. Det er lidt nøjende at høre. Men sådan der. Vi får den der med. Og så skal jeg altså også lige. Den er bedre, den der. Den er blå. Så lige sat. Det ser meget anderledes ud. Men jeg drømmer ikke. Kom med det her. Med det. Og den her laser her. Og den laser, der har den ikke. Så skal vi også have det på. Okay, lad os prøve at gå op, selvom ham der tror jeg ikke kan høre, men altså sagtens. Men hvad? Sidder der stadig nogen? Nej. Hvor er en der? Du ramte rimelig hårdt. Au. Jeg tror lige, vi dem, der løbede herover til igen. Der var tæt på at dø igen til de der fest der. Det er altså rigtig, rigtig, rigtig gode. Det havde man lige skulle tro. Jeg fik altså også ramt for en god chat. Så er dem, der bare taget væk, fordi ellers så er jeg bange for at dø, når vi kun har 40 HP. Ej, der har vi toget. Bare blev ramt i den der kæmpe sandstorm. Lad os se, der har vi medkit. Nice. Så skal vi lige have poppet den, vi tager videre. Super. Kan man lige igennem der? Yeah. Det kunne man godt. Og ned her. Det så vildt ud. Der kommer en til. For 26. Og for 28. Du ramte hårdt. Så shockwaver du. Kan du skydes? Og så. Du ramte rimelig hårdt. Nej, kom nu her. Yeah. Vi skal bare afsted. Au. Jeg blev sniped ved luften eller sådan noget. Jeg ved det ikke, men jeg mistede så meget liv. Nu kom bilen ned. Og ham for 79. Vi får poppet noget flowberry. Så mangler jeg endnu et medkit nu. Bare skynd os herover. Så køber vi den der. Vi skal bare heat op meget hurtigt. Der er to personer her. Altså ikke så godt. Så vi snupper bilen her. Der er alt for mange der. Jeg skal altså ikke være en del af lige nu. Sned på, der kun er 5 tilbage alt. Vi har altså 4 kills. Og nice der. De healer faktisk også bilen, kunne jeg se. Hvis man kører ind i planterne, så giver de både shield og healer bilen. Så kører vi lige herop til, så vi kan få repareret bilen og tanket den op. Super. Altså, mega fedt, at man kan det. Og sned på, der er 3 andre tilbage nu. Så der er fejl. Den har kanonen. Den har rimelig meget liv. Kan vi lige gøre sådan her? Kom hurtigt i gang. Nej, det kunne vi ikke. Lige få poppet nogle minis. Nice. Og lige få taget den her flowberry her. Så en, der ramte rimelig godt. Så tager vi medkittet med. Så en, der er meget aggressiv det der. Så sætter os her. Så får vi poppet medkittet. Vi kan prøve at løbe over til næste zone. Men altså, de der biler der, de er så gode at have. Der er faktisk en der. Den har så lidt liv. Og kan ikke nå op til tankstationen. Den har 22 liv tilbage. Vi skal ud her. Der kommer en. Helt derovre. Det er svært at ramme. Lad os lige gå hen og så lige få farvet noget match, fordi det kan vi godt bruge, kan jeg se. Vi er nede på, der kun er 2 tilbage nu. Så skal der løbes. Midt ud det åbne. Hvis de der 2 derovre. Ej, fik skud efter mig. Ej, ham der bag dig i stedet for. Hvor meget har den her? 50. Jo. Men jeg tror, vi tager den i stedet for mini, så. Yeet. Vi skal bare rotere lidt. Og zup. Og så en gang. Zup. Nice. Og du kører stadig rundt den der bil der. Du skyder med. Ja. Kanoner nu. Ej, så dør jeg til der Nitro Fist endnu en gang. Men de er så også sindssygt gode. Så det passer til en tredje plads. Men hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Og så bare sige tusind tak, hvis du med. Vi ses i næste video.